Goddag og velkommen til min gennemgang af nyhedsbrevet for studerende ved ST. Mit navn er Christian Andersen, og jeg er Ph.D.-studerende ved fysik. Og jeg vil prøve at gennemgå de her nyhedsbreve, som der er for studerende. Min motivation er, at jeg har siddet i analysepanelet, som har analyseret problemanalyserapporten ved Aarhus Universitet. Og en af de ting, der blev påpeget i problemanalysen, er kommunikationen. Og der er jeg som medlem af analysepanelet blevet spurgt helt konkret, hvad er der galt med den kommunikation, der er på Aarhus Universitet. Og for at bare tage et enkelt eksempel, så har jeg fundet det nylige nyhedsbrev frem, som er blevet udsendt til de studerende ved ST. Så vil jeg prøve at gennemgå og komme med idéer til, hvordan det her kan forbedres. Så hvis vi nu starter med at kigge på det her nyhedsbrev, så ser nyhedsbrevet for studerende sådan her ud, når man åbner det. Og allerførst vil jeg lige sige, at også som følge af den debat, der har været, at jeg ikke på nogen måde ude på at hænge de medarbejdere ud, der har lavet de her nyhedsbreve. Generelt set er jeg meget tilfreds med det indhold, der er i nyhedsbrevene. Men desværre er der nogle strukturelle tiltag i nyhedsbrevene, der gør, at de ikke nødvendigvis tiltaler de studerende i øjenhøjde. Og allerførst, den første ting, der falder i øjnene, det er, at når man åbner nyhedsbrevet, så kan man ikke til nogen nyheder. Det er lidt et problem. Det eneste, man kan se, det er et flot billede af Dales Café, som hvis nok primært er henvist til, eller henvender sig til Ph.D.-studerende og internationale medarbejdere ved universitetet. Så det er jo en lille smule fjollet, at det eneste, man kan se, når man åbner nyhedsbrevet, det er et billede af den. Det er heller ikke så meget nyt. Bygningen har været der i lang tid. Så det eneste, man starter med, det er et irrelevant billede, som ikke er en nyhed. Det er ikke særlig godt for et nyhedsbrev. Så lad os prøve at fjerne det. Bum. Jeg har da også rykket logoet ind her, så vi kan se, at lige pludselig, så kan vi rent faktisk åbne et nyhedsbrev og få et indtryk af, at der er noget indhold, i stedet for at det bare er glimmer og glamour. Det næste ting, der falder i øjnene, det er, at der står læs i dette nummer, og så er der en indholdsfortegnelse, som egentlig ikke er særlig lang. Det er også en lille smule overflødigt. Igen, det kunne være rart, hvis der bare var noget indhold, i stedet for noget form. Så lad os fjerne formen. Bum. Så nu har vi nyhedsbrevet, hvor vi har fjernet overflødige lir, og nu er der bare de nyheder, der er. Og så er der en masse wall of text her, men den umiddelbare tanke, når man ser her, det er jo, wow, der står godt nok meget. Det er meget svært at få et overblik over det her tekst, og nu har jeg læst det på forhånd, så jeg ved, at der rent faktisk står nogle brugbare ting. For eksempel så står der, hvornår man skal tilmelde sig reeksamen. Der er nogle oplysninger om, hvordan reeksamenerne ændrer sig for næste år. Det kunne være interessant, hvis man nu planlægger at dumpe næste år. Så er der noget om SU. Sygt vigtigt, hvis man er i overgangsperioden mellem sin bachelor og sin kandidat. Og noget om udlandsophold. Det er hele meget relevant og rigtig vigtigt. Det er bare svært at få et overblik, når det hele bare står i en wall of text. Det kunne man ændre ved at highlighte de vigtige ting og dele det op, lave ordentlige overskrifter, og måske ikke skrive det hele på en gang. Så nu har jeg prøvet at komme med et forslag her, hvordan man kunne gøre det bedre. Så er det delt op i 4 kategorier. Der er noget om reeksamen, noget om noget andet om reeksamen, så er der noget om SU, og noget om udlandsophold. Og så har jeg gjort sådan, at jeg har fjernet noget af teksten, og så i stedet kan man trykke på mere info, og så popper den tekst frem, som man er interesseret i. Det vil sige, hvis man ikke er interesseret i reeksamen, så er det nemt at se de andre overskrifter. Men er man interesseret i reeksamen, så kan man læse mere om det. Det samme kunne man for eksempel gøre hernede. Husk at søge SU til kandidatuddannelsen, og så kan man lige sige, whoop, så kan man lige få lidt mere oplysning om præcis, hvad der menes, hvis det er, man er i den situation. På den måde kan man skabe lidt mere overblik over de her rigtig vigtige nyheder fra AU-studier.
Scroller vi længere ned, så ser vi, at der er noget, så er der sommerferie, og så er der nogle nyheder, og så er der noget om fremdriftsreformen. Men det er som om, at vi nu hopper lidt frem og tilbage. Så her havde vi noget relevant information. Så kommer der lidt lir, og så kommer der relevant information igen. Liret er ikke nødvendigvis dårligt, men det er lidt som om, at fremdriftsreformen måske skulle hænge lidt mere sammen med det her op. Så det kunne vi for eksempel gøre. Så nu har vi rykket fremdriftsreformen op. Vi har også ændret, så hvis vi nu kigger tilbage her igen, så kan vi se, at der står en masse meget lille tekst her, som man lige skal koncentrere sig om for at læse. Og teksten er jo egentlig fin nok, det er jo bare ikke rigtig sådan en catchphrase. I stedet for er det bare sådan en, det der kunne stå i starten af en nyhedsartikel. Så nu har jeg lavet det om her, så der bare er et billede, og så står der, er du også forvirret? Så klik her, basically. Og så kommer man hen til en rigtig glimrende nyhed, som det er, når man trykker. Så det er der egentlig ikke noget behov for at ændre på. Og så har vi rykket de her nyheder om sommerferien ned. Og vi ser også, at så der er lidt nyheder om sommerferie, og så er der et nyhed omkring, det synes I om nyhedsbrevet. Og det er måske her, at det virkelig begynder at blive lidt problematisk i den måde, som nyhedsbrevet kommunikerer på. Lad os tage den her sommerferie on the run. Det er lidt en ligegyldig nyhed. Det er en nyhed om 3 forholdsvis tilfældigt udvalgte ST-studerende, som holder en aktiv ferie. Jeg er ikke helt sikker på formålet. Jeg er ikke helt sikker på, hvad den skal til for. Så den kunne man i virkeligheden fjerne. Sparsom Staycation er til gengæld en rigtig fin nyhed, fordi den ligesom giver noget oplysning om, hvad kunne man gøre. Altså nogle smarte tips til studerende, hvad kan du gøre, hvis du ikke vil til langt bort i stand, som vi skriver. Så hvis man holder ferie her i Aarhus, så er der nogle tips og tricks. Det kan være nyttigt. Heroppe er det bare en nyhed omkring tilfældige studerende. Der er ikke nogen rød tråd i, så det er måske ikke, den kunne man måske godt fjerne, og så beholde den her nyhed. Så kommer man herned, og igen et andet symptom. Heroppe var symptomet lidt, at man har nyheder uden egentlig formål. Hernede så begynder det at blive sådan lidt rigtig symptomatisk for den måde, kommunikationen foregår. Så der har været en spørgeskemaundersøgelse omkring nyhedsbrevet. Og der står der, tak for svarene. Konklusionen er, at I overordnet set er tilfreds med det. Og så sidder man lidt og tænker, hvis man nu var tilfreds, det vidste jeg godt. Hvis man nu ikke var tilfreds, så bliver man lidt provokeret af sådan en konklusion. Men man kan tænke om, man har stadig lidt forhåbning, måske kommer der noget mere nede. Men nej. I begyndelsen af juli, langt de fleste af jer er godt tilfredse med det, og abonnerer, fordi I gerne vil holde jer opdateret på, hvad der sker for studerende på ST. Tak for jeres input. De betyder meget, for at vi kan gøre nyhedsbrevet bedst muligt for jer. Men ingen konkrete fremhævning om, hvad det er, der ikke er så godt. Hvad de vil gøre for at gøre det bedre. De skriver, at de vil gøre det bedre, eller indirekte skriver de, at de bruger det her spørgeskema til at gøre nyhedsbrevet bedre. Men det er meget... det er ikke særlig konkret, og det er lidt som om, at de ikke rigtig vil dele deres overvejelser med læserne. Og det er lidt et problem. Til sidst er der en kalender, som står lidt for sig selv, og er meget svær at lave et overblik på. Så måske skulle man overveje at gøre den her kalender, sætte den et sted, der er lidt mere relevant. For eksempel kunne det stå i forbindelse med sommerferienyhederne heroppe. Så det kunne vi prøve at gøre, og nu tager vi en ny version her. Så nu har vi fjernet den ene nyhed. Vi har gjort den her sparsom staycation til at være lidt mere overskriftsagtig. Man behøver jo ikke have en wall of tekst. Guiden har jo masser af flot tekst, så hvorfor ikke bare tiltrække opmærksomheden for læseren, i stedet for at skræmme den væk med en masse tekst.
Så har vi flyttet kalenderen op ved siden af, hvilket jo er relevant, fordi det er kun ting, der foregår i sommerferien, der er her. Og så har vi ændret teksten her. Tak for svarene har vi highlightet, fordi det er vigtigt. Og så har vi skrevet på baggrund af jeres input vil vi, og så kan man lige skrive nogle ting her, hvad det er, man vil gøre på baggrund af inputtet. Så snakker man meget mere til de studerende i stedet for, eller med de studerende i stedet for til de studerende. Og ellers sidste hernede har jeg ikke så mange kommentarer til. Ser fint ud. Så nu har vi et nyhedsbrev, som vil være rigtig godt, hvis man havde et nyhedsbrev for 10 år siden. Siden dengang er jeg kommet det, der hedder sociale medier. Så lad os prøve at italesætte de sociale medier lidt. Det kunne man gøre ved her for eksempel. Og så tage nyheden reeksamen 2014. Og så lige tilføje spred overstående til dine venner på Facebook eller Twitter. Og så kan man lige trykke på logoet ind på Facebook, post nyheden. Det samme hernede med kandidatuddannelsen. Så kan man lige tilføje, går du på 3. år i din studie, del overstående på dit hold /årgangsside. Der er mange hold, i hvert fald på, som jeg kender, som har en side for deres hold. Eller nogle gange, hvis man er lidt længere i sit studie, så bliver det jo til en årgangsside, fordi holdene ikke så meget giver mening mere. Så kan man lige poste nyheden her på den side, på Facebook eller på Twitter. Og så kan man få spredt nyhederne af de sociale medier, i stedet for at forvente, at folk læser det her nyhedsbrev. Fordi det er der nok nogen, der gør, men ikke alle. En anden ting, man kunne gøre, det var sådan at invitere folk til at deltage eller stille spørgsmål og være engageret, for eksempel i forhold til fremtidsreformen. Man kan blive klogere ved at læse her. Det kan også være, at man havde nogle helt andre spørgsmål eller konkrete ting for sin hverdag. Så kunne man lige skrive et spørgsmål og skrive sin e-mail, og så sende spørgsmålet. Og så sad der nogen i studieadministrationen, som vidste noget om fremtidsreformen og svarede på de her spørgsmål. Det kunne være en super god måde ligesom at invitere folk til at bidrage. Igen tale med de studerende i stedet for til de studerende. Det var, hvad jeg havde. Jeg håber, at inputtene kan bruges i den videre problemanalyse. Eller en yderligere handleplan for problemanalysen. Og kan bidrage til en ny og bedre måde at kommunikere på Aarhus Universitet.